Hej YouTube! Hej YouTube! Velkommen til Friis og Sabrinas brevkasse. Vi vil i dag besvare nogle spørgsmål fra vores kære brevkasseseere. Og vi starter allerede med den første. Hej Friis og Sabrina. Og der vil jeg altså gerne lige sige, at det hedder så Friis og ikke Fiis. Ja, altså, der til jer, der skal ikke staver. tilføjes et R-tak, fordi jeg skal ikke kaldes for fis fremover. Sådan en lille Fiis ad. Kan selv være ad. Jeg fandme ikke ad. Ja, okay, kom nu. Ja, slap af. Okay, min pik er mikrolille. Hvad skal jeg gøre? Hilsen pikkemand Lars Larsen. Du kunne eventuelt prøve at tage en elastik på, og så hive elastikken, og så se om den bliver længere. Du kunne også tage og skære den af, og sætte ny på. Den bliver sgu da ikke længere af at sætte en elastik på. Og hive i den. Det gør den sgu da ikke. Det kan sgu da godt være. Har du måske nogensinde prøvet det, var? Nej, jeg har ikke en pik, vel? Nå, det kunne da godt Kan du være. måske se noget hernede? Ja. Nå. Men ellers så skærer vi den. Ellers så skal du bare skære den af, Ja, og finde en ny. Og finde en ny pik og sætte den på, og så lige sy den fast med sytråd. Det skal nok gå. Det kommer måske til at gøre lidt ondt, men så har du en længere pik. Jeg kan ikke sige, at den virker, men vi håber. Og så har vi et brev mere. Hej Friis og Sabrina. Jeg får kvalme hver gang jeg ser mig selv i spejlet, fordi jeg er så grim, og min næse er gigastor. Hvad skal jeg gøre? Hilsen Maria den grimme. Altså, der vil jeg sige det samme. Du kunne tage og skære den af og købe en ny og sætte den på. Du kan også få en af de der flotte operationer, som Michael Jackson for eksempel har fået. Ja, sådan en plastikoperation. Ja. Du kan også prøve at trykke på den og se, om den bliver mindre. Eller sådan at trykke den ind af sådan. Ja. Der er mange ting, du kan gøre der. Og man kunne også, hvad kunne man ellers? Måske prøve at løbe ind i en mur, og så gøre sådan der, så den bliver splattet ud. Måske så bliver den bare flad. Eller mindre. Måske den bliver mindre. Det gør sådan lidt typ og så. Ja, eller mere flad, så får man sådan en kæslernæse. Ja. Og så er der lige det sidste brev i vores brevkasse. Så er min første kasse. Sådan en flot brevkasse. Yes. Og der står: Kære Friis og Sabrina, min kæreste er gået fra mig, fordi jeg har bollet med en anden. Hvad skal jeg gøre? Hilsen Kurt Jensen Søgaard. Man skal sgu da heller ikke bolle med en anden, når man har en kæreste, vel? Man kunne også bare gå tilbage til hende og få lidt trøstesex. Ja. Hvis hun overhovedet gider have dig mere. Det er jo ikke Ja. sikkert. Nej, ellers må du skære din pik af og lægge den i en æske og pakke den væk. Det kunne man også gøre. Ja. Det kunne man. Det minder Nå. om politiet. Mig og Friis, vi var ude at køre i vores bil her sidste dag, og så kommer politiet og stopper os sådan lige midt på gaden, ikke? Og alle de glor bare, det var simpelthen bare så pinligt, ved du hvad? Fuck det. Og så siger han sådan, om han må se mit kørekort, så siger jeg sådan, ja, hvis du holder min bajer, så jeg kan finde det frem. Og så blev han bare totalt flabet og bare stod og glor på mig, som om jeg var dum eller sådan noget. Bare totalt flabet politibetjent, mand. Skulle bare skydes lige i hovedet, mand. Og så, ville han, så sagde han, at han ville give os en advarsel, så sagde vi bare, jamen det var også fint, fordi det gjorde ham sidste dag også, så... Ja, så det var vi så vant til. Så blev han Ja. bare endnu mere sur. Så kørte han sin vej. Ja, jeg tror, Sådan er han var det. bange for os, altså. Ja, vi er også totalt farlige. Jeg har bare muskler, så de siger bare 2 her, ikke? Det gør faktisk ret ondt, det der. Og det gjorde Han det har bare. cola her, ikke? Hun er bare totalt cola-narkoman. Cola, det smager bare så Hedder godt. det ikke cola-narkoman? Cola-man? Hvad hedder sådan noget? Det ved jeg ikke. Kommenter lige det i vores kommentarer. Nej, hvad hedder det? Skriv det lige i kommentarer, om det Ja. hedder cola-man, eller cola-narkoman, eller whatever. Totalt ligeglad. Og hvorfor er der ikke nogen... Hvorfor er der Det ikke var bare nogen... for ulækkert, det der. Sådan noget der, det gider folk ikke at se på. Sådan noget der undervandsstykning. Altså. Det må I undskylde vores gode, søde... vores gode, søde... Og det lugter bare, og det gør det bare. Jeg prøver faktisk lige at sige noget. Det må I undskylde vores gode, søde fans. Ja, det er vi meget ked af. Eller noget. Jeg synes snart, I skal komme med nogle forslag til, hvad vores videoer skal handle om. Eller send os breve til vores brevkasse. Det må I også rigtig, rigtig, rigtig gerne. Og det må gerne være over nettet. Altså, hvad hedder det? I nu? skal bare skrive dem i kommentaren. Skriv jeres personlige spørgsmål, og så besvarer vi dem i vores næste video. I vores Hvis brevkasse. det er personlige spørgsmål. Hvis de nu gerne vil være anonyme, så er det måske ikke så smart. Jamen, så skriver de bare anonym foran, så. Ja, og så kan alle bare læse det på Facebook og YouTube og sådan noget. Ja, Det er også smart, ikke? jamen, de skriver bare anonym, ikke? Ja, ja, det er flot. Hvis de nu skriver anonym, har dette og dette problem, så er det jo bare anonym, ikke? Selvfølgelig ikke, hvis de har et brugernavn. For eksempel hvis det er på Facebook, skal man ligesom se deres navn, ikke? Så må de bare strække ud. Kan de bare ikke. Nå, men det må I lige selv finde ud af, ikke?
Hvis vi er venner med ham på Facebook, så kan I bare lige skrive det over Chat. Vi siger det ikke til nogen. Vi siger, I er anonyme. Ja, vi skal nok vi siger Maria Anonym Jensen. Det var også bare helt meget anonymt, ikke? Ja, det er ikke det? Maria Anonym Jensen. Ja, der er der anonym med i, så hun er anonym. Ja, men der skulle også hele hendes navn. Ja, men hun er da stadig anonym. Maria Anonym Jensen. Nej, fordi der er hendes navn. Hun er stadig anonym. Ja, det er godt, ikke? Og det er det bare. Vi skal ikke diskutere her i vores live show her. I vores brevkasse. Nå ja, vi er sgu da ikke i brevkassen. Jo. Ej, jeg kan ikke være der. Okay. Kan du være der? Det kan du bare. Ja. Hun kan være der. Fuck, jeg har et stort grødhoved. Jeg kan ikke være der. Du skulle også sådan her, mand. Kan jeg være der? Jeg kan ikke være der. Jeg har et stort grødhoved. Det er fordi, jeg er så klog. Der gemmer sig en masse her den bagved. Ja, Men det gør der ikke derinde. Det er derfor. Så ved du hvad? Bare få et papir. Jeg gider ikke at have Jens Larsens Det skulle da ikke noget brev til dig. Nej, det er bare sådan noget papir. Ja. Det er bare, det er fordi, at der er en, der har sendt et tomt brev til os. Så han har åbenbart et tomt liv. Det er måske, fordi han gerne vil være anonym. Ja, men han skal da stadig skrive sit problem til os. Nå, Jeg skal jo hjælpe ham. Nej, det er rigtigt. Det kan være, at han ikke har nogen problemer, så sender han bare sådan et tomt brev. Det var da noget at begynde på. Ja, det gider vi da ikke fylde skraldespand med. Nej. Tomme breve der. Det er bare spild af skraldespandsplads. Fordi at alt mine make-up rester, hvad hedder sådan noget, make-up kartoner og sådan noget, de fylder bare helt med skraldespand. Det gør de bare. Og der skal de bare være. Der skal ikke ligge alt sådan noget her og fylde, så min make-up ikke kan ligge dernede. Make-up rester. Men vi slutter vores brevkasse for den her gang, men vi håber da I vil deltage i vores næste brevkasse med alle jeres breve. Det kunne da bare være skøn og fino. Og så må I meget undskylde, at det har taget så lang tid for os at lave en video, men der har været nogle tekniske problemer sådan lidt, og også fordi, at folk ikke vil skrive ind til vores brevkasse. Og vi har også travlt med vores eksamener og sådan noget, så... Ja. Men vi skal nok huske jer og snart lave en ny en, når I kommer med nogle forslag. Og det gør vi. Så vi ses, brevkasse. Moin moin!